Nicolaj Hartling, du har lige slået den ældste af alle danske rekorder hos mændene, løber 50-16, rekorden er fra 1976. Hvad siger man i den situation? Jamen, det er helt ubegribeligt, synes jeg. Jeg kan slet ikke få armene ned lige nu. Jeg var helt sikker på, at de faktisk skrev forkert over på uret derovre, fordi det kunne simpelthen ikke passe. Altså, en ting er, at du sikkert har drømt om det, men da det gik ud af før løbet, havde du troet på det? Ja, jeg troede på det. Jeg vidste godt, at det ville blive svært, og det krævede gode ben og gode forhold. Og... Men jeg bare kunne mærke i går og i dag i prøvetræningen, og endnu i dag, at benene var sindssygt gode. Så jeg håbede på, at det var ved side, og der ikke ville komme nogle stævne nerver ind og genere, men de plejer at gavne mere, end de skader. Det var helt utroligt. Dit mål, det er så EMU23. Hvordan bedømmer du dine chancer her om 3 uger? Ja, målet har været en finaleplads. Det er et rigtig stærkt felt i U23-klassen. Og det tror jeg fortsat er. Når man så bare står i en finale, så kan alt jo ske. Altså, umiddelbart skulle man tro, at det var et feberløb, tror du, når sæsonen er over, at 50-16 bliver stående som den bedste tid, eller har du mere i dig? Nej, jeg har mere i mig. Det er jeg i hvert fald nødt til at tro på. Og hvis vi kigger lidt længere frem, så er der noget, der hedder OL. Der mangler du stadigvæk 0,7 sekund. Kan du også hente de sidste, tror du, i løbet af et år? Ja, det bliver svært at komme ned til OL-kravet. Det blev strammet lidt her fra det seneste OL. Men jeg håber da på, at med en sæson mere på banen, at det så er muligt at løbe til de der 49-40, som det kræver.